Jørgen Jensen er idémanden bag de nye vindmøller i Vognkær ved Ringkøbing. Han har stået for opsætningen af de nye vindmøller, hvor man aktivt har valgt, at det skulle være et lokalt projekt. Siden 97, der har vi arbejdet med vindmøller, og så har det altid haft min store interesse med den grønne energi. Og så blev det mulighed for at skifte nogle gamle møller ud hernede til nogle nye, og så tog vi tråden op. Det er jo vigtigt, at det er lokalt forankret, at så mange som muligt af dem, der har lyst til det, de kunne komme med i projektet. Vi har 2 af møllerne, som er helt lokale møller, som er på anpartsbasis også, og der har alle, som bor i området, haft mulighed for at kunne købe andel i, hvis de har lyst. Når man skal samarbejde, så er det selvfølgelig vigtigt at nå i mål, så alle parter, som samarbejder, de bliver tilfredse og får en god løsning ud af det. Og vi har også snakket højlydt rundt om bordet i den her proces, men nu her i dag, der ser vi så for den afsluttende møde og har en rigtig god dialog, og det har vi haft hele tiden også, men vi kan godt have været uenige også, men vi har været tvunget til at finde sammen igen og finde en løsning på de problemer, som nu har været, for der har været mange, men ikke større, end vi har kunne løse dem. Det har der ikke, heldigvis. Jamen altså, kommunerne, de har da også bidraget til nogle problemer, kan man sige, men omvendt så har de egentlig også været engageret i det her på en rigtig god måde, og da det så skulle op i byrådet, der havde vi trods alt 100% flertal for projektet, og det var jo rart, at det ikke sådan bare lige var én stemme, der afgjorde, om det skulle blive til noget eller ej, så der var 100% opbakning, og det var jo også dejligt for os, at det var sådan rent politisk også. Så det var fint. Nogle af naboerne har været meget imod projektet, det er der ingen tvivl om, og andre har været for projektet, så der har været sådan en skillelinje også, men det har der også haft nogle omkostninger, kan man sige også, da vi så kom så langt, at vi kunne se projektet, det kunne gennemføres, så for at ligesom imødegå den lovmæssige ordning, der kom, som kører nu, hvor at man siger, at man har en køberetsordning, og lige så har man en mulighed for at kan få erstatning for værditab på sin ejendom. Så valgte vi frivilligt at gå ud og så sige til de naboer, som boede inden for 1 kilometer i radius, at vi ville tilbyde dem en erstatning frivilligt. Og det var der nogle af naboerne, der sagde ja tak til, og så var der nogen, der sagde nej tak til det beløb, eller til erstatning i det hele taget. Regeringen har besluttet også igen, at der er en grøn ordning, som gør, at man skal betale 88.000 per megawatt installeret, og det betyder jo så, at på det her projekt, der er der betalt over 1 million kroner til lokalsamfundet, som man kunne søge i en pulje og så få del i, og det er jo sådan nogle foreninger, de mangler altid penge, så det har vi da også rigtig godt med, at de har haft mulighed for at få det, og de er faktisk, jeg er ikke helt klar om de er udbetalt, men det er lige op over i hvert fald, de har fået tilsagn om, hvem der får penge, så det er der styr på os. Der er jo store krav til både støj og skyggevirkning for møller, og det bliver overholdt til punkt og prikker, og det bliver målt, og hvis ikke det er overholdt, så bliver møllerne stoppet simpelthen. Og det vi har erfaret her, det er trods alt også, at nogle af de naboer, som har været meget skeptiske, de er kommet og sagt, det er jo faktisk meget bedre, som vi nogensinde har tur og håbe på, at det kan blive også. Så jeg tror ikke, de synes, det er så slemt, som man har frygtet. Men man ved, hvad man har, man ved ikke, hvad man får, og det er nok der usikkerheden er. Men det bliver jo mange gange gjort til skamme, fordi det ikke er sådan, som de tror.